lørdag morgen. Klokken er 6:15. Valkensvart, MXGP, MX2, Pige-VM, Dame-VM. Og så er det 125 EM også. Vi har 3 kører med. Line Dam og Julie Dalgaard. Og så har vi Glenn Meyer i 125 EM. Ja, så er det første træning for Glenn Meyer. Og mekanikeren han lige ved at stå og varme op her. Så Glenn Meyer han er lige i pit. Han ligger PT nummer 9. Så har vi Line Dam her. Hun er på vej ud og lave en omgang også. Så væltede hun på første omgang og bøjet styr. Bøjedel crosseren. Det er rigtig godt at gøre det på første omgang i tidskørsel. Ja, så er det tid til at lave dem. Ja. Så er det første heat af Dame-VM. Julie hun holder cirka 8 pladser fra enden, og Line hun holder cirka midt i, lidt til venstre fra midten. Line, første VM-heat. Prøv at fortælle os igennem, hvad der skete. Jamen, jeg startede med at få en rigtig hurtig start. Var rundt til nummer 33 første gang. Og så på anden sidste omgang måtte jeg lige ned og ligge. Men sluttede som nummer 20. 1 point? 1 VM-point? 1 VM-point. Det synes jeg, det er flot. Første VM, og så får man point med hjem. Det skulle i orden. Så i morgen, der skal du køre heat igen. Ja. Og hvad gør vi så med starten? Og så får vi en bedre start. Perfekt, mand. Og flere point. Og flere point. Det er godt. Held og lykke i morgen. Jo, tak. Julie, først heat i Valkensvart. Og så fik jeg kabalen som 14. Jeg lige kørt af, så lige gik ud for mig. Så kunne jeg ikke få starten lortet. Jamen Julie, det er jo VM. De kører tæt. Hvad har du regnet med? Ja. Har de bare regnet med, at når Julie fra Danmark hun kommer, så kører de side? Ja. Ej, jeg synes, det jeg så udefra, det var rigtig flot. Du kæmpede som en sindssyg, og du var nede og ligge. Din indstilling er god, og du kæmper lige til det sidste, så jeg synes, det er godkendt. Selvfølgelig skal vi have point med, men Vi må gøre det bedre i morgen, ja. vi gør det bedre i morgen. Held og lykke i morgen. Tak. Så er det lørdag eftermiddag, og Glenn er kvalt fint ind. 125 kommer monsterpigen. Den filmer vi også lige lidt. Så er det første heat. 125 EM. Og Glenn han laver en top 10 start. Det er eddermame godt. Warm up for 125 EM. Og her kommer Glenn Meyer, han er ude på anden omgang. Jeg kan se, at han fyrer rimelig godt. Warm up for damerne, og Julie, Line er ude og køre på banen. Kommer Julie. Sådan der. Og så kommer Line her. Sådan, flot over. Går vi lige her i danskerlejr. Andy han er ved at gøre Glens cykel klar. Jørgen han er ved at gøre Lines cykel klar. Og Lars han er sgu også lige i gang med Julies cykel. Line, er I klar? Ja. Ja. Der bliver skruet herovre bagved og trimmet. Det er dame-VM, anden heat. Der var fejl i første start. Så kommer Julie her, cirka på en 20. plads. Så kommer Line også lige bagefter. Så har vi ægte belgiske fans her. Ja. Så kommer Glenn her på jagt efter de får. Styrte desværre på første omgang, så der er lidt langt op nu. Var sidste mand rundt.
Der har vi Glenn på jagt. Rigtig fedt, han er på vej ved pointene nu fra sidste mand, så det er med sig. Glenn Meyer på vej. Nu på sidste omgang. Dejligt at se Danmark derovre med 215 på. Så er det søndag i dag. Du har kørt anden heat. Fortæl lidt om, hvad der skete der, fordi der var ups and downs, som det hedder. Ja, der fik jeg sådan en middel start, og tredje sving, der er så lidt dyrt, hvor jeg også væltet, og min støv ryger oven i mig, og kommer afsted til 38. Men får så egentlig rimelig godt skub i og flow, og ja, ender så som 14, så det var helt perfekt. Ej, det var fantastisk. Altså, du kørte pissegodt i går, men den indstilling og det der arbejdsflid, du der i det der, det var fantastisk at se. Det var fedt at se. Ja. Tillykke med det.